Nå, men som sagt, så mistede jeg min mor og morfar. Og det skete parallelt med, at jeg blev færdiguddannet som teatermaler. Og jeg havde sådan en forestilling om, at nu var jeg kommet ud og havde lært så mange metoder, så skulle jeg bare i gang med at lave billeder, fordi nu ville jeg få noget tid. Og det havde jeg savnet frygteligt, mens jeg arbejdede som teatermaler. Og så kunne jeg bare ikke. Jeg kunne simpelthen ikke komme i kontakt med mit eget billede. Jeg kunne godt tegne eller male, hvad jeg nu så, men jeg manglede at få fat i mit eget udtryk, eller få fat i mig selv. Og det var så fortvivlende. Og så stod jeg så, da deres hus var blevet tømt. Min mor og morfars hus var blevet tømt. På dørtasken ind til det her rum. Og der kunne jeg bare mærke, her er et billede, som siger mig noget. Og så malede jeg det billede. Egentlig bare fordi det inspirerede mig, uden at have tænkt mere over det. Men mens jeg så malede billedet her, så blev jeg klar over, at i virkeligheden, så var sådan et aftryk, som er et aftryk af min morfars kunstsamling, og som han gik meget op i. Han var virkelig, virkelig passioneret kunstsamler. Og så har de røget rigtig mange cigarer. Simpelthen. Og der var ikke blevet malet i 100 år en sommer. At det her ene aftryk jo for så vidt, eller hvilket som helst af dem, var et billede på, at der havde været et billede. Men nu var der kun aftrykket tilbage. Og det var jo sådan set et meget godt billede på lige præcis mit dilemma, at jeg havde haft et billede i mig, eller jeg havde engang haft kontakt til mit eget billede, og nu kunne jeg ikke få fat i det, men man kunne stadigvæk se aftrykket i mig. Så det blev et meget godt, og så det følger faktisk over til det næste billede, som så valgte jeg simpelthen at gå helt tæt på sådan bare et aftryk. Så det her er sådan set bare, at jeg på det der lille fotografi, jeg havde, der har jeg fokuseret på et af de her aftryk og malet det sådan, som jeg følte, det skulle være. Ja. Og gav det sådan en lidt sjov titel, der hedder Var her. Og det er, fordi det er på øret, altså det er ligesom, sådan man siger, jeg var her. Så har jeg stavet det, som man siger det, fordi så kom der sådan en tiltødighed mellem at eje noget, eller have mistet noget.